I dag der vil jeg gerne lave sådan en lille gennemgang eller anmeldelse af en smagsessens for Flavor Arts. Der er tale om peppermint smagen fra Flavor Arts, og jeg har blandet den sammen med Flavor Arts Velvet Cloud VG væske. Hvis vi skal tage lidt et kig på hvordan den ser ud, så ser den sådan lidt tåget ud, kan man sige, og det er pebermynten, der gør det. Man kan også se en lille smule, er der nogle nikotinkrystaller, eller hvad pokker man kalder det i også. Det er 36 mg udgaven af Velvet Cloud, som jeg damper, og jeg har faktisk en tendens til ikke at fortynde den særlig meget op, eller jeg fortynder den faktisk overhovedet ikke op. Og jeg ved ikke om det er VG'en, der gør det, men jeg synes ikke, den sådan fuldstændig slår mig ihjel. Men jeg synes faktisk, den er rar, og den giver mig det kick, jeg har brug for. Blandingsforhold, du kan se, det er en 10 ml flaske, den her, og der er vel cirka, jeg ved ikke, 8 ml i, eller sådan noget lignende, og jeg har brugt omkring 19 dråber i væsken. Og det er simpelthen fordi, at jeg kan godt lide, når væsken, når den har meget smag. Grunden til, at jeg også bruger meget Flavor Arts, fordi jeg rigtig godt kan lide væske, der smager meget. Og derfor så er Flavor Arts jo rigtig fint, fordi du selv kan bestemme. Men altså 19 dråber. Jeg har min Ego, jeg vil prøve på. En lille note er måske, det er en low resistance atomizer, der er i. Så damp vil selvfølgelig være god. Jeg har også prøvet den her væske på en almindelig atomizer, og der er dampen sådan set, og smagen også fint. Det vil jeg lige komme ind på bagefter. Nu giver jeg lige et dryp. Normalt er der flere dryp, men jeg har lige siddet og dampet på den. Jeg kan ikke huske, hvor meget jeg faktisk har puttet i, så jeg prøver lige til at starte med her. Rigtig god damp for det her Velvet Cloud væske. Jeg synes, den er fantastisk. Velvet Cloud væsken, den er mild, og den er fin, og den giver en masse damp. Og det gør den også på en almindelig atomizer. Smagsmæssigt vil jeg sige, at den her pebermyntesmag, den er meget kølig, når du suger den ind. Eller ret kølig i hvert fald, når du suger den ind, når du puster den ud, så er den sådan stadigvæk lidt kølig, men den er også sød. Den har den der, de der slikstokke, man får op til jul. Det er sådan lidt den smag, man får, når man puster ud, og det er jo rigtig behageligt. Selvom jeg har puttet 19 dråber i, så synes jeg ikke, smagen den er alt dominerende, men jeg synes, den er behagelig, og den er lækker, og jeg har sådan set også brugt blandingen af det her Velvet Cloud og pebermynte i en måneds tid, eller sådan noget lignende. Og det er faktisk noget, jeg har dampet hver dag. Fordi jeg havde så store mængder af væske, kan man sige, jeg købte 50 ml af de der Velvet Cloud, og det er jo super billigt. Så det har været sådan en økonomisk måde at have en eller anden hverdagsdamp på, ikke også? Der er måske nogen, der vil være bange for, at smagen måske vil sidde sig atomizer, men jeg synes egentlig, at den har været fin, fordi så har jeg røget lidt det her med 2, så har jeg lidt taget det der Ø4, og med det samme synes jeg egentlig, at det smagte der Ø4, så det er heller ikke noget, der sådan sætter sig i atomizeren sådan fuldstændig. Det kan også være, fordi at det er en low resistance atomizer, så det meste det bliver varmet op og kommer væk ud af systemet hurtigt. Jeg tager det en til her. Kanondamp. Og det er der også ved de almindelige atomizer, der er der også en rigtig fin damp og en rigtig god smag. Den virker lidt køligere, når jeg suger den ind her på low resistance atomizer, men generelt synes jeg bare, at det er en kanon smagsessens, altså, eller væske, eller hvad man kan sige. Det er jo en blanding, kan man sige. Jeg har ikke prøvet pebermynten sammen med andre typer smagsløs nikotin, men jeg synes i hvert fald, at den her Velvet Cloud blanding her, den er helt kanon. Der er ikke så meget andet at sige, at det er noget, jeg godt kan lide. Det er noget, jeg kan anbefale til andre. Jeg har brugt det hver dag, og jeg er stadig tilfreds. Jeg har lige løbet tør for pebermynteessensen. Jeg købte, det var 5 ml eller sådan noget, jeg købte fra Liberty Flights, og jeg overvejede, om jeg ikke skulle købe måske en 10 eller 20 ml direkte fra Flavor Arts næste gang. Det var alt. Tak for det.